Jeg vil sige, hvis vi skal tage sådan min musikalske rejse, så forfra, hvor jeg er fra, jeg er fra Farum, som er sådan en endestation langt ude for byen. Og sådan helt fra, hvor vi startede med at lave musik, der var det faktisk en af mine rigtig gode kammerater og ja, partner in rhyme, kan man sige nærmest, Alexander Engel, som lavede en rap-skole, hvor at, der kom en masse unge fra forskellige rundt omkring sådan i området, og så kom vi derned, og så sad vi ligesom og skrev sammen og studerede hip-hop sammen, sad og talte sammen. Så jeg vil sige, sådan starten på ja, mig, der laver musik, startede dernede, hvor at man kan sige, vi havde jo nogle forbilleder og en tilgang til hiphop, hvor at vi ligesom på en eller anden måde glorificerede de her rapper, men samtidig også tog helt ned til bunden og sagde, hvad er det, de kan, hvad er det, der gør de her rapper gode, hvad er det, der gør, at vi stadig sidder og hører dem 20 år efter. Hvor at man kan sige, sådan, jeg fik først sådan en rigtig øjenåbner, hvor jeg begyndte at læse sådan to bøger, der hedder How to Rap, som er lavet af en rigtig, rigtig mange store amerikanske rapper, hvor de bare tager rapmusik og hiphop og splitter det helt ned til atomer. Og så når du kigger på en sang på den måde i stedet for, så det, ser du ikke andet end stavelser og rimskemaer. Du hører ikke musikken på samme måde. Det bliver sådan meget matematisk. Så da jeg var, ja, det var 3-4 år siden nu, så tænkte jeg, ved du hvad, jeg tager de store kunstnere, som jeg synes var fucking nice dengang. Og jeg kunne huske, det var Yelawolf, hvor at jeg hørte en sang, og så sad jeg sådan der, hvordan gør man det der? Det kan man ikke sådan der. Altså, han havde 16-8 bars, hvor han ikke trak vejret, og hvor rimskemaerne var op og ned og højre og venstre og sådan noget. Det var ikke sådan noget A, B, A, B, det var sådan noget A, B, C, D, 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 frem og tilbage. Ikke? Og hvor jeg så fandt ud af, at jeg kunne tage det her, bruge det, som jeg havde lært ud fra det, og så kunne jeg faktisk gøre præcis, hvad han havde gjort, bare ved at plukke min egen ord ind. Og det synes jeg var rigtig fedt, men samtidig synes jeg også, det var lidt ærgerligt et eller andet sted, fordi at det gjorde, det er ligesom hvis du tog et Mona Lisa-billede, og så bare, det her, der har gjort det her, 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 så hvis du bare gør det, så får du lige så flot billede. Og det, jo, det er rigtig, det er en smuk tanke, at du kan tage musik og gøre det matematisk, men jeg synes også, det ødelægger rigtig meget af det. Og det vil jeg så sige, det var så der, hvor vi gik fra at være en rap-skole, til vi så blev et crew. Fordi så begynder du at prøve at tage alle de her muligheder og de her teknikker, som du ser andre gøre, og så skal du ligesom prøve at finde dig selv midt i alt det her, ikke? Lidt ligesom hvis du var en fodboldspiller, for eksempel, og du sidder og ser fodboldkamp, så du prøver ikke at spille ligesom Neymar. Du tager det der fede træk, han lige lavede, og så gør du et eller andet med det selv, ikke? Så du ligesom tager røven på folk, uden at de står og siger, det, du gjorde det derfor, ikke? Så hele sådan teknisk tilgang til det er i hvert fald sådan meget, ja, det ved jeg ikke. Jeg tog rigtig meget udgangspunkt i rap fra syden, helt sikkert. Og selvfølgelig så har jeg også mine konger både på øst og west coast, ikke? Hvor det er sådan noget med, men ja, det kunne være sådan noget som for eksempel sådan en som Joey Badass, for eksempel, hvor jeg vil sige sådan en som mig, der vil give det rigtig god mening for mig at spejle mig i ham, fordi vi er samme alder. Men hvor at man kan sige, som for mig som musiker, så giver det ikke nogen mening bare at gøre, hvad han gør. Men det er mere at se sådan, at okay, han har en bestemt tilgang til hans musik, han har en bestemt tilgang til hans image og hans billede ud af, hvor de siger, okay, så er det der, du kan lære nogle ting. Og det er helt klart sådan den måde, vi har gjort det på. Så jeg vil sige, hele min sådan identitet i musik er meget lærende, vil jeg sige. Jeg prøver at holde mig rigtig ydmyg, også i forhold til, hvad andre gør. Fordi der er ikke nogen regler for, hvordan ting og sagerne skal finde ud af. Hvis jeg kan se en, der gør noget rigtig sindssygt, så altså, så er det sindssygt, fordi jeg synes, det er sindssygt, forstår du, mener jeg, ikke? Altså, sådan der, der er ikke nogen, der skal komme og fortælle mig, hvad der er fedt. På samme måde, som jeg heller ikke skal sige til folk, hvad de skal gå og gøre. Det handler om, hvad du kan tage ind til dig selv og bruge videre. Så det har helt klart betydet rigtig meget for mig. Og så selvfølgelig dem, jeg har i mit crew. Alexanders silhuet har sådan rigtig, har haft en rigtig, rigtig stor betydning. Og hver gang man har sådan, jeg har haft et eller andet, så har jeg altid haft nogen at tage det til. Nogen, der har lavet musik i 4-5 år mere, end jeg har. Hvor jeg så havde nogen, der så var ældre end mig, der så kunne lære mig noget, ikke? Og igen, så er det sådan, så det med det der, hvis jeg går og viser en tekst til dem for dig, for mine kammerater, så handler det ikke om, at de skal sidde og sige, hvor god den er, vel? Altså, det handler om at sige, okay, jeg ved, at du ved de her ting. Du kan godt gøre det bedre på den måde, ikke? Så det har helt klart haft en rigtig, rigtig stor impact. Men det var sådan meget teknisk, hvordan jeg ser på det. I forhold til sådan,
min lyd, så handler det mere om noget af det musik, jeg selv har hørt. Hvor jeg vil sige, at kunstnere som, ja igen, Joey Badass, Logic, har jeg hørt rigtig meget også. Kunstnere som Kid Cudi har jeg hørt rigtig meget. Tech N9ne. Har jeg næsten en af dem, der er... Ja, lad os se for det. Tech N9ne er virkelig, virkelig en af frontløberne for hiphop. Også for både sådan der, det, hvordan du skriver dine tekster, men også hvordan du bygger din virksomhed rundt omkring. Jeg tror, Strangeland Music, hvis jeg ikke er helt forkert, så er det vist det største independent label, der er i verden. Så det er sådan, altså... Det er også en måde, hvor du kan søge inspiration fra det, ikke? Altså bare se, hvordan han gør med sin musik, men også hvordan han behandler hele sin business udenomkring det, ikke? Så jeg er der at se op til nogle store mennesker, og så ligesom få det ud af det, du kan, ikke? Altså det vil sige, når man ser på amerikanske rappere, så er det tit, altså der er to... Nu vil jeg også passe på med at sige hiphopper i samme kategori, ikke? Fordi jeg gider ikke putte Tupac og Lil Uzi Vert i samme kategori. Forstår du, hvad jeg mener? Altså sådan... Der vil sige, der er nogle amerikanere, som har nogle forandringer, som de føler er lidt vigtigere end, eller altså på samme måde som vi har i Danmark. Jeg vil sige, der er ikke på samme måde grund til at råbe fuck the police. Vi har ikke haft en NWA-revolution på samme måde her. Jamen, musik er slet ikke så stor en faktor i hvordan samfundet hænger sammen, som det har været derovre. Hvor jeg vil sige, Danmark, no disrespect, men det er måske lidt mere underholdning, forstår jeg mener. Altså sådan. Ikke fordi, at vi bare skal lukke lort ud, men mere om, at der er måske lidt bedre at være her, end i forhold til amerikanske hiphopper, ikke? Men samtidig, så kan man også sige, at der er mange af de ting, som vi har taget på os, ikke? Den der måde, hvordan du ligesom går mod samfundet, hvis du har en, altså hvis du føler, at samfundet træder på dig. Så hvis vi ikke havde haft de amerikanske hiphopper, så tror jeg, der er rigtig mange onde drenge, der ikke ville kunne bruge hiphop på samme måde, som vi kan i Danmark, ikke? Men også bare som dansk artist, der handler det om at finde nogle ting, du kan snakke om, hvor at folk kan relatere til det. Altså sådan der, hvis jeg begyndte at råbe fuck politiet, så tror jeg måske, altså måden folk, graden af folk kan relatere til det er overhovedet ikke i samme klasse. Så når du rapper på dans, så handler det også om at finde nogle momenter eller nogle emner, hvor du kan se at bejle dig selv i det, men også samtidig så er det folk, at du kan tage det ned og forklare nogle følelser, du har, eller nogle synspunkter på et niveau, hvor et folk kan følge med. Det er i hvert fald det, der betyder rigtig meget for mig. Men selvfølgelig så skal der også være plads til at lave stille og roligt, tage det roligt nummer, ikke? Men det handler bare om, at sådan, musik skal også... Musik behøver ikke være noget, hvor du skal vælte Folketinget ved at lave en sang. Altså, forstår du, mener? Jeg kan godt bare lave en sang for, at der er fem mennesker her, der får et smil på læben. Så er det, så er det stadig en succes et eller andet sted, ikke? Så kontrasten mellem Danmark og USA, den er ret stor, vil jeg sige. Den er rimelig, rimelig stor. Men samtidig så sætter det heller ikke nogen grænser, altså sådan der, for hvad vi kan gøre herhjemme. Det er også bare at sammenligne med hinanden, ikke? Altså... Jeg har set nogle amerikanske rappere, der er yngre end jeg er, stå med altså, tatoveringer og AK-47 og stå og sige, hvor jeg er sådan, okay, det hører, musik hører jeg ikke, ikke fordi, at han ikke er god, men det er mere fordi, jeg tager ikke kokain og løber rundt ud i gaderne og skyder. Altså, jeg kører ikke op og ned af gaderne på min ATV sammen med 100 andre gutter. Så det er lidt ved den der, igen, amerikansk ting, så kan du sige, så må du keep it real, ikke? Hvor at, lad være med at rappe om det, hvis du ikke har tænkt dig at gøre det og omvendt det. Så det synes jeg måske er lidt sådan en dansk mente, vi har fået herhjemme, ikke? Det kan godt være, det bare mig, der er lidt for konservativ, måske. Altså, jeg vil sige, det bunder rigtig meget i bare sådan, hvis jeg får en tanke eller et billede til et stykke musik, så det, prøver jeg rigtig meget bare at, ligesom at låse det ned til at starte med. Prøve at skrive alt ned, hvad jeg får i det øjeblik, men det er ikke sådan, så... Synes jeg, det er ikke sådan, at jeg sætter mig ned og skriver en sang. Det er mere sådan der, så sætter jeg mig ned, og så beskriver jeg tanken, og så kan jeg godt finde på at bruge 2-3 måneder på ligesom at forfine det her. Altså jeg har haft, lad os sige, vi har 16 bars, så kan jeg godt finde på at skrive det op i 4 bars ad gangen. Og så kan man selv bytte på, hvordan energien ligesom skal ligge i verset i forhold til beatet, så kan du sidde og bytte om på det. Men du kan også altid gøre det. Du kan altid gøre dine ting bedre. Der er aldrig kommet noget tidspunkt i mit liv, hvor jeg kan sidde med et vers og sige, så, det er det bedste, jeg nogensinde kan lave. Forstår du, mener? Fordi det er sådan, ja, det er igen sådan en lille perfektionistisk kælling, der sidder her om et eller andet sted og siger, nej, det der, et eller andet. Hvor at jeg godt kunne have siddet med det 3-4 dage før, og synes, det var det shit, og så lige pludselig får det sådan en tanke om, for du er nødt til at arbejde, du er nødt til at gøre det.
Fordi hvis du ikke gør det, så er der en af de andre, der gør det, og så er du nummer to i rækken, ikke? Så det er helt klart en proces, hvor jeg gentager mig selv rigtig mange gange, og ligesom prøver at tage de samme ting igen og igen, og så har jeg erfaring oplevet, at så nogle gange, så sker der sgu lidt mere magi, hvis du lige arbejder et par timer eller en uge mere på det samme nummer, ikke? Så det er helt klart en proces. Og så igen, jeg er i crew med folk, jeg selv har valgt at lave musik med. Og jeg bruger dem rigtig meget som sparringspartner. Rigtig, rigtig meget. Fordi jeg tror også på, hvis vi har nogle... Altså jeg har nogle ting, jeg kan bidrage med. De har nogle ting, de kan bidrage med. Så hvis vi slår de ting sammen, så tror jeg på, at man kan fange et større publikum, ikke? Så det er helt klart en sparringsproces hele vejen igennem. Både i forhold til beatet, men også i forhold til teksten, ikke? Jeg har lige fundet sådan en ny ting på Spotify, ikke? Hvor du har en playlist, så begynder de at foreslå sange til dig. Ikke? Både når jeg finder samples, men også når du bare sidder og hører musik. Der er så meget musik derude, som jeg synes er rigtig, rigtig fedt. Men samtidig så er jeg også nået til et punkt, hvor jeg ikke gider at høre musik, bare fordi der står et fedt navn på. Så jeg har rigtig meget sådan SoundCloud, bruger jeg utrolig meget. Jeg finder også rigtig mange danske kunstnere derude, der er rigtig dygtige derinde. Mest fordi det bare er sådan lidt random. Du får ikke sådan et cover, et flot navn og et stort pladeselskab og sådan noget. Det er bare en gut, der ligesom dig har uploadet et billede af en sang, ikke? Hvor der også... Ja, Spotify er også rigtig meget et sted, jeg leder, men det er mest bare fordi, det er tilgængeligt. Ellers så prøver jeg faktisk at læse rigtig meget. At se rigtig mange film og dokumentarer med ting, der ligesom har haft en impact. Har haft et halvt år her, hvor jeg virkelig, virkelig, virkelig har været en NWA-nørd. Bare læst og set alt, og jeg har siddet og analyseret deres ting og sager. Og ja, det er lidt ligesom, hvis du gik i skole, så kan du også selv lidt bestemme, hvor meget ud over emnet, du har lyst til at finde. Og så tror jeg bare, det er sådan en ting med, når jeg først finder en ting, så bliver jeg ved med bare at flueknippe den, til jeg kan gøre det 1000%. Ikke? Så for eksempel sådan en som Yelawolf, hvor man siger, altså det er trioter og rimskemaer, der slet ikke giver nogen mening. Hvor det er sådan, så får jeg optur på, fordi jeg siger, okay, det der kan jeg ikke finde ud af, det må vi lige prøve at finde ud af. Og så... Udover hvis jeg ser væk fra amerikansk hip-hop, så hører jeg faktisk rigtig meget fransk musik. Fordi jeg synes, de har en rigtig, rigtig fed energi, men samtidig også, når du så hører det og ikke fatter en dyt fransk, så hører du, jeg hører i hvert fald bare beatet og stemningen, men også, at du kan høre ligesom deres rimeskema og hvordan de gør det anderledes, uden at du skal sidde og høre på, hvad de siger. Ikke? Ja, men sådan forstår mig ret, ikke? Plus at Frankrig også bare er sindssygt nyskabende. Altså de sidste 3-4 år, synes jeg, alt nyt, der er kommet ud, det har jeg hørt for 5 år siden i Frankrig et eller andet sted. Så det er sådan, det er hiphop-mekan, hvis du spørger mig. Det første, jeg kan huske, hvis vi nu tager Danmark, ikke, for jeg tror faktisk også, det er noget af det første, jeg kan huske Malte Coins musikvideo med den der jeg satte så danke søg og med de der, ja. Den musikvideo der, hvor de hopper rundt i dyrekostymer ind i den der, jeg tror, jeg har ikke været mere end 10 år gammel, da jeg har set det der nu. Jeg kan stadig huske det. Jeg stod stadig for 3 uger siden og skræmte med, da de kom ind på den sorte skolescene på Orange, ikke? Altså sådan der. Men sådan, hvad der har påvirket mig. Jeg synes sådan nogle videoer, som TDE lægger ud, specielt af Cyrus Shard. Og igen, så vil jeg også gerne sige Strangeland og Tech9. Fordi de har et meget filmisk udtryk, synes jeg. De har nogle artister, som en, der hedder for eksempel Brother Lynch Hong, hvor de starter hele videoen ud med at sige, prøv at høre, lige meget hvad I ser i den her video, så er det ikke noget med os at gøre. Det er artisten 100% kun, der står inden for, hvad der sker. Og så står han i 3-4 minutter i videoen i et slagter og skærer folk i stykker, ikke? Men det er stadig sådan et punkt af at sige, vi har en sang, jeg har et emne, og så skal vi prøve ligesom at understøtte det. Og det synes jeg for eksempel sådan en som Strangeland er det, men også rigtig meget tit i Cyrus Shards videoer, synes jeg er helt sindssygt. Selvom at nogle gange så har du 3-4 billeder, hvor der ikke rigtig sker noget, men bare måden de er sat sammen på, måden de er bygget op på, får det hele til at give rigtig meget mening. Jeg kan huske altså bare billedet af, den hedder Shut You Down, hvor han bare går på sådan en græsplæne, der er helt punkgrøn. Og så imellem to bygninger, der var helt pangrøde.
Og det giver bare et sindssygt billede. Det giver bare virkelig, virkelig et billede, som jeg synes skaber et meget bedre udtryk, end hvis jeg stod et eller andet andet sted og viste en masse ting, der ikke var mine eller sådan der. Meget mere den der med at putte musikken og artisten i centrum. Jeg synes, jeg er rigtig vigtig i ens musikvideo. Rigtig meget. Også bare det der med, at der kan ske meget mere inden for rammen, som er på mit ansigt, end der kan i baggrunden. Ikke? Altså man kan i hvert fald læse mere ud af det. Og det udgangspunkt synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Rigtig fedt.